Året 1972 er jo selvfølgelig året, jeg altid vil huske. Det vil jeg personligt, fordi der er jeg født. Det herrens år 1972 er jeg fra. Men det herrens år 1972 har jo mange andre ting med sig dette år. Blandt andet var det jo der, vores konge, kong Frederik, afgik ved døden, og vores dronning Margrethe, som jo er regent den dag i dag, overtog tronen. Det var også året faktisk, hvor det første Roskilde Festival det løb af stablen, og derudover masser af andre spændende ting skete der i 72. Men det, der nok er allervigtigst for os travsportsfolk, det er jo, at hvis vi skal finde en hest, vi alle sammen kan ikke genkende til, som måske har skabt en verden inden for travet, som ikke havde været sket, hvis ikke det var for ham, så var det Tarok, der blev født i 1972. Tarok var og er stadigvæk hesten, vi alle sammen vi kender. Hele Danmark er stadigvæk et eller andet sted berørt af Tarok. Tarok var jo hesten, der kunne samle folk der i de svære slut 70'erne, lige i forhold til oliekrisen osv. Der var ikke så meget at glæde sig over, men det var der, når Tarok startede. Den glæde og alle de fanbrev, som hesten fik, og folk de styrte ud på banerne og så, når han skulle starte. Jamen, kommer vi til at opleve det igen? Jeg tror det næppe. Tarok var og er en ener. Han døde alt for tidligt i 1981, men han nåede trods alt at skabe historie langt ud over det sædvanlige på en meget kort tid. Ære være hans minde, Tarok. Og lige præcis det leder mig jo hen til, at her fredag den 10. september, der skal vi faktisk køre Taroks mindeløb. Og det kan man ikke gøre flottere end med det her felt, som er har præsenteret i hans mindeløb med topvedløbere fra hele Trav Danmark. Velkommen indenfor til Kjærs Corner, der er ved 25. Se, den spillemæssige del af det, det skal vi igennem nu. Jeg har tænkt mig, at vi løber ved fem løbende igennem, for der er vi lige inde og røre en afdeling af Taroks mindeløb, fordi det er jo faktisk sådan, at Taroks mindeløb har to afdelinger, hvor man så samlet finder en vinder til sidst. Nok om det. Vi tager den spillemæssige del nu. Festival er jo overstået, så du kan desværre heller ikke gå efter den her million længere, men der er masser af chancer for at vinde mange penge i de her felter, vi kommer med her. Vi laver en V5-gang gennemgang, og så tager vi min bedste vinderchance på dagen, og selvfølgelig så løber vi lige hurtigt mine ture igennem, så I har en idé om, hvor jeg lægger min største, skal vi sige, håb om at vinde løb den her fredag. Lad os starte med V5-gennemgangen. Gennemgangen hedder det. Første afdeling af V5-spillet, det er et treårsløb med 11 dygtige heste med her. Mit vindertip, det går til hesten, der har allerflest meter, nemlig hesten 11 Gabi C. med Kenække. Hun er altså rigtig, rigtig dygtig og er blandt de 3-4 bedste i hoppeafdelingen. Eller for hopperne af de 3-årige hopper. Kenække har selv sagt, at hun har trænet fantastisk og var rigtig træt af, at hun fik en galop på sidst i Aarhus i Grand Prix. Han mener selv, hun havde været langt fremme, hvis hun ikke havde haft den her galop på. Står alene i volten, kommer op hurtigt og sætter i ryg på Gandhi Ginetta og nogle af de dygtige heste, der er med her. Og så tror jeg rent faktisk, at hun kan runde til sejr her Gabi C. Det bliver mit vindertip. Men jeg garderer hende, for det er svært med meter. Det gør jeg selvfølgelig med hesten fra spidsvolten. To glade nok, der virkelig har imponeret mig de sidste par starter. Virker reelt og stærk. Og kommer han til spids her, så kan vi få nok at køre om bagfra. Min egen Niginetta, det er en tophoppe hende her. Hende vil jeg gerne lige give et thumbs up for. Hun gik udvendigt i Derby weekend og tabte til en god hest der, men var heller ikke på dagen helt, hvor hun skulle være. Jeg synes, efterfølgende har Jan i hvert fald ikke haft noget negativt at sige træneren på hesten, og jeg forventer, hun går op om sejren igen. Endelig, Ti Gandhi skal også med. Det er en rigtig, rigtig dygtig hest, som lige mangler at tænde til det sidste for Flemming Jensen. Er det i dag, det sker? Jeg ved det ikke. De fire heste rækker for mig at se i første afdeling. Anden afdeling er V5-spillet. Her har vi Taroks mindeløb, første afdeling. 7 heste er med i feltet her, og hvilke 7 heste? Jeg har valgt 4 ud, som jeg mener skal gøre op om sejren. Det er 4 Eros Solo, som også blev mit vindertip. Den har virkelig udviklet sig ved Flemming Jensen. 3 Express AP, som jeg selv kører, han er altid god for en god afslutning eller et godt spidsløb. Det tror jeg faktisk, han kan få her spids lige nøjagtigt.
6 Fetlock Joint er jo en top god hest. Hvordan er han sammen med de her startheste her? Jeg tror ikke, han falder igennem. Og endelig min store luring til jer, det er 5-tur Eiffel med Bjørn Jørgensen. Den her hest, den vinder, når man mindst venter det. Det kunne godt være her. Tredje afdeling ved 4-spillet. Et åbent løb for mig at se. Der er 8 heste med, og jeg har valgt 5 af dem ud. Mit vindertip, det går til hesten fra Sten Juhls stal, 3 Daytona. Starthurtig hest, godt startspor. Jeg tror rent faktisk godt, han kan blive sluppet til spids i løbet her, og så er han mit vindertip. Et Victory Island, som Christian Clausen kører, det er altså en rigtig dygtig hest, der efterhånden har nogle løb i kroppen, og er han som bedst, så er han jo en hest, der gør om sejren i et felt som det her. Min egen køretur 4, Twix Brian, underpræsterede sidst i København, hvor jeg fik spids med ham. Morten mener, der var noget i halsen på ham. Det er, han selvfølgelig fikset op for, at han kommer selvfølgelig med ham klar igen, og han er ikke dårligere end de andre hesten. 6 Twilight D får han det rigtige rygløb, så han en afslutter af rang. Og endelig selvfølgelig programmets vindertip 7, André Bort. Men jeg synes, den er for meget op og ned i sine præstationer, så havde man vidst, at den var som forrige gang, Flemming kørte den selv, så var det nok ham, jeg havde tipset vinder, men jeg tager ham selvfølgelig med, men jeg anbefaler at gardere ham. Tredje afdeling er ved 5-spillet. Undskyld. 4. afdeling er ved 5-spillet. Nu skal vi da også lige gøre det rigtigt. Der finder I min blank forslag til jer, den her fredag. Det gør I et amatørløb, og det gør I en hest med anden række, så kan det næsten ikke blive farligere. Men det gør I hesten 10 Brogaard med Mads Petersen. Den her hest var imponerende, da Laura kom til København med den i Derby weekenden og fik jo også et godt løb serveret af Michael Lønborg, men den måde hesten gjorde det på og slog gode heste, det var faktisk ret flot. Han er gået ned i modstand her oven i købet. Dygtig kusk i vognen, får han det samme rygløb igen, så er der ingen af de her heste, der står imod hans afslutning. Det bliver mit blank forslag til jer denne her fredag. Altså 4. afdeling, hesten 10 Brogaard. 5. og sidste afdeling. Det her, det er det mest åbne løb, jeg længe har set. Alle 12 heste render med, har for mig en lille chance for at være med fremme. Fordi de bedste af hestene har fået de dårligste spor. Outsiderne har fået de bedre spor. Der tænker jeg på Ice-T Bakkely og Can Win Rixie, Papa Crow. Anders Schildstrøm kommer over med nogle heste her, som man normalvis ikke vil spille og tage på kuponerne i en vis. Men hver af de har fået gode spor og løber på gode tider i Sverige, så synes jeg, det er nogle sjove heste her på. Jeg anbefaler i hvert fald at sætte så mange på, som jeres pengepung den kan holde til. Et vindertip skal jeg komme med, og det gør jeg i hesten 11, Exit to Heaven. Den er bedre end resultaterne. Det er jo en V5-gennemgang. Vi tager lige og løber mine heste igennem, jeg skal køre. Starter i første løb. Her får I også min største vinderchance. Denne her fredag, den ligger i første løb i hesten 1, Edvard. Er han som sidst, jeg kørte ham i Odense, med godt startspor 1, 2500 meter, det er en fordel, så hedder det her spids og slut. Anden løb var jeg lidt inde på hesten Niki Netta. Det er en kommende tophoppe, hende her. Og hun møder nogle gode heste, men hun er selv dygtig. Hun skal være med derfremme med det rigtige løb. Så er vi inde på Express AP i tredje løb. Gør altid gode præstationer. Det kommer han også til at gøre her. Jeg forventer, at han kæmper blandt de tre i et løb som det her. Det samme kan jeg sige om 4 Twix Briard i 4. løb. Har vi været lidt inde på. Også en heste, jeg forventer, der skal være blandt de tre. Så skal vi frem til 6. løb i det her åbne sidste afdeling af V5, hvor jeg kører hesten Kautin. Kom vi ikke ind på før, men en hest, der faktisk kan løbe frygtelig stærkt, men fungerede ikke i svingende, da jeg kørte ham sidst på Bornholm. Det skal jo være bedre selvfølgelig her i København, men lad os nu lige se det først. En hurtig hest, men skidt startspor og var dårlig sin sidste start, så en outsider. 7. løb kører hesten 3 King Oliver, kender intet til hesten, har været inde og set et video på den, synes ikke, at den har virket fin at se på, og heller ikke set, som om at den har noget overskud. Jeg tror, det er en hest, der skal være glad for en præmie. 8. løb, igen 5 Express AP, anden afdeling af Taroks mindeløb. Kommer lidt længere ud på vingen den her gang, men igen vil han gøre en god præstation. Jeg tror, han har en fordel af, at han skal ud 2 gange, som de jo skal i Taroks mindeløb hestene.
9. løb. Her er en outsider til jer i hesten 6 Colonel D, som jeg kører for Alex Hågensen. Det er et begynderløb, og hesten var ude på Falster i sidste uge i et begynderløb, hvor den desværre taber et skridt på bæreste langside, hvor den sad i god position med alt sparet. Jeg er ikke i tvivl om, at jeg havde vundet løbet med den, hvis ikke den får den dumme galop på bæreste langside på Falster. Han er skudt om til denne her gang, og selvom han møder bedre heste, så er han en sjov luring. Slutter af i 10. løb med hesten 7 Easy Go. Den har jeg været varm på længe. Synes bare ikke rigtig formen er, hvor den skal være i forhold til at være for meget opad på hesten. Den skal vise lidt bedre resultater for, at jeg skal tro på, at han kan være blandt de tre her. Ja, en max en lille trive chance. Med det kan vi slutte af herfra og sige, og det vil jeg sige igen og igen og igen og igen. Husk nu, er det for svært at sætte det her sammen? Så spil en derby lyn. Der er altså flere og flere, der har det succes med det. Der er også flere og flere, der har succes med at følge Kærs tips. Heldigvis, der har været rigtig mange sjove vindere til jer, så jeg håber igen får lidt glæde af det, jeg sidder og fortæller jer her. Og jeg håber igen, at I får en god fredag og en rigtig god weekend. Vi ses på Charlottenlund Travbane.